Hej. Hey. Fed crosser. Er den ny? Jeg købte den i weekenden. 125 kubik, mand. Fedt nok. Hvad kører den? Den kører 80 på toppen. Hold da op. Hvad gav du for den? Jeg gav sgu kun 1100 for den. Men karburatoren, den er helt smadret. Så jeg skal ud og købe en ny. Okay. Gjorde du ikke lige gå og hente en svensknøgle til mig? Den ligger over i værktøjskassen. Jo. Hey Noah, hvor blev svensknøllen af? Jeg skal bruge den. Nej, undskyld. Jeg stod lige og kiggede på bilen. Den er ikke fed. Min far har lige fået den. Det er en Opel Vectra V6 med 2,8 liters motor. Den er også turbo med 280 hestekræfter. 280? Min far så kun 130. Turboen giver jo også lidt ekstra. Vil du have en sodavand? Ja. Så meget som du kigger, skulle man tro, du ville have en tur. Du er ikke rigtig klog. Du vil ellers kunne mærke de 280 hestekræfter. Jeg ved ikke helt. Er det fordi, du ikke tør? Nej, så lad os prøve. Nej. Så er du godt nok god til, hva'? Prøv lige at høre anlægget. Fedt. Sådan her. Okay. Pas på! Hvad skete der? Vi skal væk nu! Nå, men vi ses i morgen, ikke? Pas på! Vi skal væk nu!
Hvad så? Jeg kan altså ikke holde det her hemmeligt længere. Hvorfor ikke? Har du slet ikke dårlig samvittighed over det? Jo, men Men hvad? du har slet ikke tænkt over konsekvenserne. Min far ville slå mig ihjel. Hvad tror du ikke mine forældre ville? Det er ligesom min fars bil, og ikke din fars bil. Hvorfor tror du så også den skide bil til at starte med? Hvad? Du sagde jo ikke noget. Det er ikke kun min skyld, Nora. Nej, prøv at høre. Jeg vil altså ikke holde det hemmeligt længere. Enten så siger vi det sammen som venner, ellers så må jeg sige det alene, så er vores venskab slut. Men Nora,